så også lugter. Så er det godt at få det hele. Hvor der kan holde det? Altså lige bare. Nå, ja. Lige bare ude på brødet. Ja, far står deroppe. Han står langt godt op på land. Han står med Agnes og Selma. De laver vist selv. Ej, en køn tur indtil videre. Men nu tror jeg, det begynder at blive låst. Den værste faktisk er lige år. Ja, lige nu. Hey Rikke, det var den mindste.